Jeg vil gerne fortælle lidt om ruten, jeg gik i år på Caminoen. Caminovandringen, den har været gået i mere end 1000 år, og det er en pilgrimsfærd, som egentlig er en oprindelig en bådsvandring, men den er mere gået over til, at moderne mennesker, de vil gerne finde ind til den inderste kerne og finde meningen med livet osv. osv. Ruten befinder sig for det meste i Spanien her. Vi har Spanien, så har vi Portugal herovre, og alle ruter er ligesom et netværk fra hele Europa, starten helt op i Norge og Sverige og fra Tyrkiet, og så går de alle sammen her sammen og slutter i Santiago de Compostela. Og på flere af ruterne her er der gule pile, man kan følge hele vejen, så det er nemt at finde vej. Den mest kendte rute, det er den franske rute, som går heroppe nordpå. Og den her, her i 2005, der var der ca. 80.000 mennesker, der gik den rute der, så der er ret mange mennesker der. Så er der også en rolig rute heroppe, der går af den op langs kysten, og der er den portugisiske rute her. Og så en af dem, de ruter, der ikke er så kendt, det er Sølvruten, eller La Via de la Plata. Og den starter her nede fra Sevilla og går hele vejen op her til Santiago. Sidste år i 2006, der gik jeg ned fra Mérida, lige nord fra Sevilla, og så op igennem her gennem Salamanca, som er universitetsby i Spanien, og op gennem Zamora og endte op i Astorga her, hvor den egentlig stødte på den franske rute. Det var 500 km, jeg gik sidste år. I år havde jeg så selv inviteret 7 andre med, og vi var så 8, der gik. Startede med at flyve ind til Madrid, hovedstaden i Spanien, og kørte i bus op til Zamora. Det var ikke andet end nogle få timer. Herfra, der gik vi så fra Zamora, gik vi de 500 km, som gik fulgte ruten her, hele vejen rundt her, hvor det var et ret frodigt område her. Vi havde også masser af regn her i år. Der var 2-3 dage, hvor det regnede temmelig meget. Men der er frugtbart og frodigt her. Og her der er der en del bjerge. Fantastisk landskab for det meste her. Og kom herop, går igennem Santiago og videre ud til Finisterre, som er det vestligste punkt af Spanien her. Og det var 19 dages vandring, hvor at vi i gennemsnit gik 27 km om dagen. Og temperaturen den svingede, der var noget lavere i år, end den var sidste år, hvor vi gik op til, sidste år der gik vi op til 37 grader varme. Og her der har temperaturen formentlig været nede omkring 5 grader nogle morgener, hvor det var koldt. Det blæste også en gang imellem, og den nåede også at komme op over 30 grader på et tidspunkt. Hvor næste års rute er, det er ikke til at vide. Men det er helt sikkert ikke sidste gang, at jeg har gået Caminovandring.